Hej, mit navn er Tina Maria, og glædelig 23. december. Så er det lige pludselig blevet lille juleaften, og vi har alle sammen haft frygteligt travlt i december måned. Så det er noget, der påvirker dit nervesystem rigtig, rigtig meget. Så derfor så vil jeg i dag komme med mine bedste bud på, hvad du kan gøre for at berolige dit nervesystem. Hvis du er i tvivl om, hvad dit nervesystem ligesom består af, så kan du google det inde på Google. Ja, du kan google det, eller du kan opsøge information på Facebook eller noget. Men sådan kort fortalt, så er det her med, at hele vores krop tror, at der står en løve, der er ved at spise os hele tiden. Fordi vi har så travlt med at skal både det ene og det andet, og bliver proppet med informationer, og har så travlt, og det påvirker kroppens hormonsystemer og organer og alting på flere planer. Så til at ligesom at få ro på det her nervesystem ovenpå den stress og jag, der kan være blandt andet i december, det er der også andre måneder. Så derfor så er det nogle fif, du kan bruge hele året rundt. Men jeg vil starte med at fortælle dig, at en ting, som jeg ikke vidste i hvert fald, som jeg først blev opmærksom på for 1,5 års tid siden, hvor vigtigt det er, at vi lytter til vores krops basisbehov. Så når du er sulten, så skal du spise, og når du er tørstig, så skal du drikke, og når du er træt, så skal du sove, og når du skal tisse, så skal du tisse. Ikke noget med at vente og holde igen, fordi du skal tage hensyn til andre. Fordi det, der sker sådan rent biokemisk i kroppen, det er, at du fortæller den, eller ikke biokemisk, men det du fortæller kroppen, det er, at den ikke er værd at lytte til. Og det påvirker nervesystemet, som så påvirker din krop biokemisk med alt det her rod med hormoner og alle mulige forskellige ting. Så det er en rigtig, rigtig god ting at prioritere dig selv, at tillade dig selv at gøre de ting, som din krop den ligesom fortæller dig. Så det er en rigtig, rigtig god måde også at blive opmærksom på, om du er kropsbevidst, om du overhovedet kan mærke dine kropsbehov. Jeg blev opmærksom på, hvor lidt jeg egentlig mærkede efter, om jeg skulle tisse, at jeg bare holdt igen, indtil jeg synes, at nu er der tid, fordi jeg skulle lige, og det kan jeg jo ikke, hvad tænker andre. Og så indtil jeg begyndte at lytte efter på det, så blev jeg lige pludselig opmærksom, hvor meget jeg egentlig ikke lyttede til min krop. Det samme med sult og tørst og træthed. Så det har du min varmeste opfordring til at lytte efter og få det til at fungere. Kig i dit netværk for at få det til at lykkes, hvis det er det her med at få sovet, når du er træt. Som regel er der en løsning, hvis vi kigger efter den frem for at kigge på begrænsninger. Så er der nogle rent fysiske ting, du kan gøre, også udover at lytte til kroppen og så gøre det. Så er der nogle sådan rent tekniske, praktiske ting, man kan gøre. Og den ene, det er, at du kan nulle dine øreflipper. Det er helt fantastisk bare at køre fingrene blidt på dine øreflipper. Måske lidt op ad kanten, men ikke så meget. Mest nede på øreflipperne. Det påvirker kroppen helt vildt. Nervesystemet er forbundet ud til dine øreflipper. Så sørg for at nulle dine øreflipper og give dem tid og plads. De kan bruges med rigtig god effekt på børn. Jeg bruger det tit på min datter, som har nogle gange lidt tendens til lidt uro i kroppen, og der er gang i den. Så hun elsker, når jeg nuller hendes øreflipper, så bliver hun helt rolig. Og du kan også gøre det ved helt små babyer og mærke store resultater. Og ellers så kører dem op langs rygsøjlen. I kan huske fra Hvedepude-videoen, og hvis ikke du har set den, så gå ind og se den her på YouTube-kanalen. Det der med, hvordan nervesystemet også er forbundet ud hele langs vores rygsøjle. Så hvis du får ro på ryggen, så det her med, at vi helt automatisk, når vi ærer dem på ryggen, det er sådan instinktivt, fordi at nervesystemet sidder deromme. Så det kan man også gøre. Lægge en varm hånd på, eller en hvedepude, hvis du har sådan en lille størrelse, bare uden at gøre den for varm. Men ellers bare age eller holde hånden på ryggen, det er også noget, børn falder rigtig meget til ro. Og også dig selv, og det er derfor, jeg bruger hvedepuden. Derudover, så kan du faktisk gøre det, at du kan bevæge dine led i helt roligt tempo. Fordi det, der sker med mange af os, nogle I kender dem der har sådan nærmest tikser, det er jo selvfølgelig også sygdomsbetinget noget af det, men nogen kan jo også bare sidde og vippe med et ben, eller klikke med en kuglepind, eller hvad de nu gør, fordi kroppen skal ligesom bruges i gang. Fordi hvis jeg bruger mine ben, eller hvis jeg sidder og klikker med den her kuglepind, så skal jeg ikke forholde mig til det, der sker i mit hoved, som gør mig helt vildt stresset. Så hvis vi så kan gøre noget andet med nogle rolige bevægelser, sætte noget andet i stedet for, så virker det beroligende på kroppen. Så det du kan gøre, det er, at du blandt andet kan bare vippe lige så stille med din håndled op og ned. Helt stille og roligt. Mens du trækker vejret dybt helt ned til maven og mellemgulvet, så du kan mærke, at maven ligesom løfter sig og buler ud, så du giver slip ned til maven. Og bare
Stille og roligt. Det er ikke noget, du behøver at bruge ret lang tid på. Det kan du selv mærke efter, hvornår du ligesom føler, at nu er der ro på. Men det du kan også, det er, at du kan gøre det med dine fodled også. Og hvis du både gør det med dine fødder og dine hænder, så oplever du en dobbelt effekt. Og med fødderne, der anbefaler jeg, at du stiller foden, den ene fod lidt frem, og så står bare og vipper lige så stille. Op på siden og tilbage igen. Op til siden og tilbage igen. Helt stille og roligt. Så det bliver påvirket helt ind i dit fodled. Op og ud. Du kan også vippe den anden vej. Tag foden lidt til dig, og så stå bare og vippe. Op og ned. Og tag den anden fod. Gør det samme. Vip lidt fra side til side. Og lidt op og ned. Bare det er helt blidt og roligt. Og hvis du synes, at det her det lyder lidt fjollet, eller i hvert fald ikke måske lyder fjollet, men at du kan have svært ved at sige dig selv, ligesom udføre dem foran andre, så er der jo heldigvis i de fleste huse i dag et badeværelse eller et toilet, hvor man kan låse døren og så lige gå ud og gå ud for sig selv og så gøre de her ting. Så hvis man lige bruger et par minutter, nuller øreflipperne, håndled og fodled, så kan du også berolige kroppen rent fysisk. Hvis du er stresset på dit arbejde eller et eller andet, så kan du lige eller sætte dig ned og så husk at bruge din vejrtrækning helt dybt ned til maven. Så det var alt, hvad jeg havde i dag. Tak fordi du kiggede med her en lille juleaften. Jeg håber, vi ses i morgen til den sidste juleglænder-video. Du er velkommen til at stille spørgsmål eller komme med kommentarer her under videoen på YouTube eller inde på min Facebook-side, eller følge mig begge steder, er også muligt. Så jeg håber at vi skal se mere til hinanden i 2015 i hvert fald. Så ha' det godt, til vi forhåbentlig ses i morgen. Hej.